Så skulle Kane skifte Kraus, så vil være vores humør. Det vil være godt. Udenbart, men han skifter sådan til en rivalklub. Ja, det hvis han skifter til Chelsea, så vil jeg ikke være så glad. Men når man snakker om Chelsea, ja. I kunne nok godt bruge okay. en spiller som Harry Kane. En blandet uge. Okay, det er faktisk lort. Eller løgn, det er faktisk været en virkelig dårlig uge. Der har ikke været så meget godt. En virkelig elendig uge, faktisk. Chelsea har haft utrolig meget succes. Ja. Optur, succes, alt muligt. Jeg tror, ja. Det er succes to gange. Det har ikke lige været jeres uge. Nej, det var sådan at sige. I taber til os på Stamford Bridge. Ja, call them. Det gjorde du. Ja. Men det gør du altid. Men nu fik du ret. Ja. Så får I fuldstændig smadret af Barcelona i Champions League-finalen. Kvinderne. Ja. To be fair. Det skal ikke lyde som om en dårlig undskyldning, men jeg er faktisk fucking ligeglad. Jeg synes bare, det var sjovt at nævne. Ja, ja, jeg ved det. Altså, i konteksten er det sjovt nok. I konteksten nok, er det sjovt. Altså, om vi havde vundet eller tabt, jeg kunne ikke være med ligeglad. Shout out, Pernille Harder. Med al respekt. Shout out, Pernille Harder. Ja, ja, præcis. Og så tabte de FA Cup-finalen ja. Til Leicester. Efter ja. Velmærket at have udlignet i sin 88'erne, ja. Eller sådan noget. Og endnu værre, så kommer Daniel Lamar til og bare... Ah. Jo. Det var så random. Det var så unprovoked. Jeg var bare sådan fan, hvorfor? Du var FCK for et par år siden. Ja, ja, præcis. Spillede han overhovedet finalen? Det kan jeg huske. Det går ikke ud, hvor. Er det sådan lidt fan? Slap lige af. Men han hyggede sig i hvert fald. Det var sjovt dog. Og det tænker jeg ikke du gjorde. Hvordan har din uge som Chelsea fan været? Hvad vil du sætte ord på det hele? Så elendigt fan. Det har været hvordan så gik du ind til ugen? Var det sådan et, vi tager FA Cup'en, og forhåbentlig gør vi noget mod Arsenal, bare lige for at silence dem helt? Ikke, nej, havde noget at sige, men... jeg vil sige, at jeg var, altså, jeg var ikke i tvivl om, at vi ville tabe til Arsenal. Men jeg var 100% sikker på, eller altså, rimelig sikker på, ja, ja. At vinde FA Cup'en. Altså, den føler jeg mig faktisk virkelig confident omkring. Ja. Jeg føler mig overhovedet ikke confident omkring Arsenal, og det gør jeg aldrig, og det har jeg gjort til Mourinho smuttet. Så den er ikke rigtig længere. Men, yeah, I don't know, det var bare, altså... Efter den kamp i onsdags mod jer, altså, det var pas. Altså, det var nærmest bare en komedie. Det var en komedie. Alt gik galt. Hvordan, hvad laver Jorginho helt præcis? Jeg aner det ikke. Du må aldrig nogensinde aflevere inden for rammen der. Nej, præcis. Med mindre en undtagelse, at du kigger op og ja. Ser, at det mindste målmanden står der. Fordi reglen er, at du må ikke aflevere tilbage til keeperen, hvis den er inden for rammen, for det er nu, hvis den smutter under hans fødder. Ja. Det kunne ske jo. Ja. Men så vil du lige kigge op, keeperen er der. Han kiggede ikke op. Nej. Og afleverede tilbage inden for ham. Ja, præcis. Jeg synes, det var lidt akavet, at Ødegaard noget juble. Men så kommer keeper lige med verdens længste arm. Ja, afværs med throw 1-0. Og det var det eneste skud, vi havde, tror jeg. Det har ikke været langt fra i hvert fald. Der var ikke meget i hvert fald. Men der var ikke meget at komme efter. Det var bare så komisk. Også det der med, at Havertz brænder en en mod en. Altså, en kæmpe afbrænder. Altså, den røg underkøbet sådan en meter over. Langt over mål. Ja, det var bare sådan, at vi brænder en 100% en ved en chance, og så lukker vi et mål ind på den nærmest mest komiske fejl, jeg nogensinde har set. Altså, det var nærmest som at hvis der var en film, så havde jeg sagt, nej, fam. Altså, det er for corny, det her. Altså, det er for oplagt. Ja. Altså det var virkelig bare sådan, jeg så havde tænkt. Og så springer vi lige frem til sådan 88, og så rammer man lige været stolpe overlægger inden for et sekund, to gange. Lige efter hinanden, det var også bare sådan, ja. Altså, og du kunne ikke engang forlange mere af Giroud, fordi han skulle reagere så hurtigt. Åh, nej, det er ikke fordi, jeg synes, han burde have stakket ind. Og var det til at starte med, og så videre. Schumas hos, det var bare virkelig godt, men Giroud, altså, ja. Det var bare uheldigt. Leno har en god redning lige inden. Ja. Det var ikke fordi, at det var sådan 30-1 i skud. Jeg synes egentlig ikke, I spiller en decideret god kamp. Nej, men... Jeg ved ikke, om der har været lidt... Det ved jeg ikke. Vi i Champions League-finalen, vi har fokus på den. Nervøsitet for at choke top 4. Fokus på den her FA Cup-finale. Jeg tror, der ligger så meget i hovederne på Chelsea-spillere. Jamen, det gør der. Det er svært at sætte sig op til alting. Ja. Og så selvfølgelig også det, du starter med Billy Gilmore. Ja, præcis. Du lægger forhåbning i, okay, nu indskifter jeg Hudson Odoi. Og så spiller han tragisk. Ja, han var oh, så dårlig. Jeg frygter ham altid efter den der venskabskamp der i Irland. Hvor han ødelagde Bellerin for et par år siden. Ja. Så jeg frygter altid Udøje, for han har en god kamp nu. Ja. Den er aldrig rigtig kommet siden, men... Nej, det er rigtigt nok. Ja, det var altså, Tuchel gik jo også ud og sagde efter kampen, at han tog fuld ansvar for holdopstillingen. For det var ikke godt nok. Det var det ikke. Altså, sorry, det var vi var ikke sat ordentligt op. Og det, der også irriterer mig, det er så, at da han vælger at hive Gilmore ud i pausen, det er ikke fordi Gilmore som sådan spillede dårligt. Det synes jeg heller ikke. Han var meget fremadrettet, tænker jeg. Ja, præcis. Men det han ødelægger det ved, det er, at han vælger at smide Mount ned som sekser ved siden af Jorginho. Det er forkert. Fordi det var samme, vi gjorde med Brighton, og Mount, det fungerer jo bare ikke i den rolle. Nej, der skal han ikke spille. Det er ikke der, han skal spille. Præcis. Så du vælger at tage måske vores bedste offensive spiller ud, som også lige i dag er lidt blevet opgjort, han har været en spiller. Ja, han er til ham. Big up Mount. Synes, det er fuldt fortjent. Så det er bare sådan lidt, at du vælger... Det var en forkert beslutning. Jeg ved godt, at det var meningen, man sparede Kante.
men sæt ham nu bare ind. Det er en halvleg. Come on. Kante kunne godt have spillet i hvert fald. Det synes jeg. Han spillede FA Cup-finalen. Ja. Og det var ikke en god dag for jer, tænker jeg. Nej, følelsesmæssigt har man været rimelig meget igennem. Og ja. Hvordan var det at være Chelsea-fan den dag? Var du vågnet op og var nervøs og klar, eller var det sådan lidt... Hvordan ser man på FA Cup-finalen der, når man også har en Champions League-final og top 4? Ja, jeg havde virkelig sat mig op til kampen, og nu kommer også den på det, vi snakker om her egentlig. Det var, at jeg havde virkelig sat mig op mentalt til kampen til, at jeg ville være ligeglad. Okay. Altså, jeg vil se ligegyldigt hvad, og vil jeg se resultatet på en eller anden positiv måde, så positivt som nu kan, hvis man taber. Altså, jeg var virkelig sådan til at starte med sådan, okay, ligegyldigt hvad der skal i dag, så vil jeg ikke altså tænke mere over det. Okay. Og det skete simpelthen fordi, at derom, ja, det har så været onsdagen, hvor vi tabte til jer. Ja. Det var nok den mest frustrerende kamp, jeg længe har set som Chelsea-fan. Du skal bare prøve at være Arsenal-fan. Jeg ved godt, det er sådan rich at sige, men det var virkelig sådan, altså jeg kan huske, hvordan at det legit fuldstændig ødelagde mig onsdag aften på grund af den kamp. Ja. Og jeg virkelig sad, og det er en kamp, som I mean, selvom vi tabte den, var der jo meget at der er der meget at se frem til. Men jeg var så pæt, og jeg sad og jeg var fyr hånden ind i et eller andet. Altså, ja. Jeg var virkelig frustreret bagefter, og det er lang tid siden, jeg sidste har været som Chelsea-kamp. Altså, har det her været din værste uge som Chelsea-fan? Hvad alt, du har været igennem? Du har set altså ydmygelsen, som, altså ikke selve kampen, men alt det der med selvmål og så brændte chancer. Ja, ja, præcis. Arsenal-kampen, hvor man så samtidig ser Leicester skruer, ja, og var at gå mod en, men ja, der ikke var hånd på. Præcis. Og så samtidig med den offside, som kan... Altså med deres assist, og du får det hele taget fra dig. Ja, ja. Men så tænker du, okay, det mindste, vi har vores Champions League-finale, og vi har vores top 4, og så går Alisson op og scorer det afgørende mål i 93 minutter. Ja, det var også bare... Og altså, lige pludselig så top 4 heller ikke sikkert. Nej, nemlig. Det må næsten have været den værste uge som Chelsea-fan siden. Gud ved, hvornår så siden. Det er lang tid tilbage. Ja, tak. Jeg ved ikke, måske finalen sidste år, hvor I også tabte til os. Det, bare fordi det er os, det ved jeg ikke. Ja, det ved jeg ikke. Den kamp var jeg sådan mere, fordi det var sådan lidt... Jeg synes egentlig, ligegyldigt hvad, havde det været en god sæson. Ja, okay, fair. Ja, det havde I bare sikret der. Det var sådan lidt det her med, altså, den her sæson kan jo stadig nå at falde fra hinanden fuldstændig. Ja, I gang er sikret Champions League. Præcis. Og I Champions League-finalen. Ja, det er ret voldsomt. Så I don't know, det var... Ja, altså, lige efter den kamp, der var det sådan virkelig... Jeg husker sådan, jeg lagde mig bare over i sofaen bag, der var bare virkelig trist, og jeg var sådan lidt... Altså, selvfølgelig, det er ikke underligt at være trist om en 12 taber. Nej. Det har jeg jo prøvet mange gange før. Det har jeg også. Ja. Nice. Rigtig mange gange. Men det var sådan, jeg tror bare, at når det nåede det punkt, at det legit, altså, jeg havde tænkt mig, at der om aftenen, jeg skulle sidde og skrive det videre på min opgave, som var min allersidste opgave, så jeg var færdig med, altså, jeg kunne officielt gå på læsefære også. Så var sådan, at hvis det er der, vi nåede hen... Ja, det påvirker dig så meget. Ja, så tror jeg, altså, så er jeg virkelig noget punkt, hvor jeg måske tager fodbold lidt for alvorligt, yeah, og måske lige skulle falde lidt tilbage og sige, okay, at the end of the day, altså... Så er det bare fodbold. Det er bare fodbold, det skal ikke styre, altså det skal ikke være, mit mentale helbred skal ikke være afhængig af mit fodboldhold. Og derfor har jeg sat mig selv mentalt op til, at ligegyldigt hvad der sker til mig, eller i FA Cup-finalen, så just move on. Okay. Så derfor, efter den kamp, altså, var slut, så var jeg faktisk bare sådan, fint nok, tillykke til Leicester. Et hold, er det en klub, man kan unde det? Jeg kunne sagtens unde Leicester det, og ikke min Schmeichel. Okay, han stod godt. Også fordi, at min tanke bagefter, det var nemlig, hvis Schmeichel spiller sådan til EM, fan, vi vinder EM. Ja. Altså, jeg var virkelig sådan, okay, hvis det er den form, man går ind til EM med, I'll fucking take it. Ja, altså, den chance true, det er true. Med Mount, hvor han snupper den, how the fuck kommer altså, han med til hans arme, de ser ikke så lange ud, men de er meget lange. Det var voldsomt. Ja. Så det var virkelig sådan, altså, jeg havde bare sat mig selv op til, at okay, ved du hvad, altså, bare ligegyldigt hvad der sker, you know, det er okay. Og du overholdt dine egne ord, eller hvad? Altså, det var ikke noget, hvor du sådan, du ved, den der meme, med den der maske, nå, du smiler, ja, men indvendt det, så er du ked af det, skal også være sur, eller sådan noget. Overhovedet ikke. Og altså, det var været rart. Fordi det er også det, jeg selv har skulle været igennem. Ja, ja, præcis. Fordi jeg har også, altså, bare kunne ødelægge mig fuldstændig. Ja. Og så siden da, så har jeg skulle sådan sætte mig op til, for eksempel Villarreal-kampen. Ja, klart. Hvor jeg sådan lidt, jeg prøver, og det er også gået fint, det har ikke påvirket så meget. Men det er også mest fordi, at jeg har, det jeg så har siden Baku ledet, og det synes jeg, du også skal prøve generelt fodboldfans, altid skal huske, et, det er bare fodbold, men altid tænk, hvis spillerne ikke gider at bruge deres energi på det, så skal du ikke bruge din energi på det. Mm, 100%. Hvor, ja, og det var jeg ikke forberedt på, da Baku mødte jer, fordi jeg gik ud fra, at spillerne gerne ville det, og det ville de så ikke. Ja. Og så var min energi spildt, og det ødelagde
alt. Det forstår jeg godt. Men siden da, så sådan, at jeg kunne se Villarreal-kampen, spillerne, de gad ikke vinde. Men så gider jeg da ikke bruge energi på at gå op i, om vi taber eller vinder. Nej, nej, fordi præcis. Hvis de gider, så skal jeg ikke bruge min energi på det. Så det er sådan lidt det, jeg prøver at leve efter. Ja. Hvis jeg går ud og ser mit hold kæmpe og brænde, og alt bare sådan, og vi gør vores bedste, ja, og det så ikke virker, så vil jeg være ærgerlig og irriteret. Ja. 100%. Men som Arsenal-fan, så er det sjældent den situation, man står i. Det er bare, vi prøvede ikke. Fair. Og der er det sådan lidt, nu går jeg ind til Champions League-finalen, og der går jeg ud fra, I giver jer 110%. Og det er det mindste, de gør. Og så møder I verdens bedste hold, ja, og vinder I eller taber I, så lige meget hvad, så længe man giver sig 110%, kan man ikke rigtig forvente mere. Men hvordan går du ind med mindsetet til den finale med? Altså jeg tror, jeg kommer... Altså det der har fordi været rart... Fordi det er jo rart. Stadig alt ødelæggende at tabe en Champions League-finale. Det er jo 0-6 herfra. Ja, ja, præcis. Altså jeg vil så sige, at det eller FA Cup-finalen måske har hjulpet med, det er nemlig at komme lidt mere forberedt på det. Ja. Fordi hvis vi var under FA Cup-finalen, så har jeg måske omvendt noget på et high igen. Det kan være. Det kan og være, så, så vil jeg bare igen sætte mig selv op til at blive fucking skuffet ved Champions League-finalen. Ja. Så tror jeg, at det her får mig til officielt. Også fordi nu har vi jo Leicester her i aften. Hvilket, jeg hader den kamp bliver spillet, inden det podcast er ude. Ja, det er ret træls. Men igen har jeg sådan en kamp. Altså det er virkelig, sådan, det kommer til. Jeg kommer ikke til at sidde og være sådan mega fokuseret og tænke, åh, kom nu Chelsea. Jeg kommer lidt bare til at sidde og nyde kampen stille og roligt. Og bare tænke, hvad end der sker, it's okay. Altså, jeg kommer bare til at nyde fodbold. Jeg har i hvert fald sagt, at nu hvor I tabte finalen, ja, og så videre, jeg har sagt, at jeg bliver nødt til at se Chelsea enten for top 4 eller vinde Champions League. For din skyld. Altså, fordi, altså, og det er sådan no joke. Det vil være ulideligt at se Chelsea gå igennem, også fordi jeg ikke har noget mod Chelsea. Ja. Men at se dem tabe FA Cup, miste top 4, ja, og Champions League-finalen. Ja. Vi kan også lige smide kvinderne oveni, hvis det er. På en måned. Altså, det er jo Leverkusen 2001 om igen. Det vil, ja, fam, altså det vil virkelig være altså sådan et low. Hvordan skal man kunne komme ud af det? Også bare, ja, du er lige blevet færdig med skole, og ja, vi går forhåbentlig en god fremtid med EM og så videre. Ja, og vi skal boom podcastmæssigt eller sådan noget. Så kan jeg ikke have, at du bare sidder sådan med en hætte trøje over og bare havde et liv. Så lidt succes, Chelsea. Please tag sammen. Ja. Og til top 4, jeg håber lidt til top 4. Ja. Og ja, om vi vinder Champions League, det gør mig sådan set ikke så meget. Okay, men det er mest fordi, jeg tror godt, jeg kunne undre Aguero at vinde Champions League. Det kan jeg forstå. Så ja, derfor så er sådan et, måske holder jeg meget med at sige det der, også fordi ellers, hvis I vinder, det er jo stadig en London-rivalklub, og så ja, er I 2-0 ja, på os i Champions League. Det er rigtigt nok. Så, ja. Yeah. Nej, I get it. Men altså, ja, altså, honestly, virkelig bare noget punkt, hvor jeg sådan lidt, okay, altså, tager det som det kommer, og jeg gider ikke, at det skal, altså, være styrende for min hverdag, hvis du forstår. Så, og det er nok ja, meget fornuftigt. Men i good luck med Leicester-kampen, som så er ude nu. Ja. Og det her klip, det er sikkert slet ingen relevans på det tidspunkt. Det gør, altså, wow. Der kan ske mange ting. Men der kan ske virkelig mange ting. Når du har været alt det her igennem, og du har oplevet alle de her fodboldmæssige følelser, ja, sidder du så bare og tænker, det havde været nemmere, hvis jeg bare ikke var ikke fodboldfan, Chelsea-fan og så videre. Der er virkelig mange gange, hvor jeg kommer til at tænke sådan lidt, nogle gange ville jeg fandme ønske, at jeg havde været fuldstændig neutral, ja, præcis, i fodbold. Det er bare, altså, det der med, at jeg aldrig har været El Clasico-fan, ja, eller nogen af holdene, Brøndby FCK-fan, ja, osv., det gør det så meget nemmere for mig at se det, og ja, så se, hvordan det påvirker andre. Jeg er så glad for, at jeg ikke på en måde holder med nogen af holdene. Det kan også være fedt at opleve, for eksempel stå på sydsiden og så videre, ja, og bare jamen, hade FCK, men ja, det var også, fordi det giver en anden form for følelse, men det der med bare, at man kan slippe, ja, for de nedtuber der, ja, det må også være fedt. Det vil jeg virkelig også sige, hvis vi kommer sådan en afslutning på egentlig, så er det virkelig, at der har været, altså at det der er det fede ved at holde med fodbold, det er jo selvfølgelig, når du oplever the highs, altså der vil være en Champions League finale tilbage i 2012, altså du kunne slet ikke få mig, altså du kunne ikke få mig ned, selv hvis du slog Madrid ud for få uger siden, altså fam, det var som om, at jeg havde sådan noget peak, ja, altså, præcis. Og det er sådan lidt, og det er fedt nok at opleve, men hvis det betyder selvfølgelig, at du så får de her lows med, og hvis, altså, ja, igen, så der er virkelig nogle gange i hvert fald, hvor jeg tænker, hvor kunne det egentlig være rart, hvis jeg bare kunne sidde og nyde alle fodboldkampe selv. Faktisk vildt god point, nu kommer vi også ind på det bagefter, men den her kamp med Alisson, der scorer til Tomo West Brom. Bare altså, kunne gå helt amok. Jeg vil ønske, at jeg kunne legit have siddet og bare tænkt, yo, what, og bare have jublet sammen med ham, også fordi jeg ved, hvad Alisson har gået igennem, og jeg er faktisk virkelig glad på hans vegne, at altså, han oplever det her, men at jeg skulle sidde og se på det, og bare være sådan lidt, det er fucking løgn. Præcis. Altså det fik mig virkelig til at føle mig sådan lidt, ja, det føles bare ikke rigtigt, at jeg skulle sidde og blive mega pissed over at se altså en målmand score til 2-1, første målmandsmål i nogensinde i Liverpools historie. Ja. Og det var sådan lidt,
Altså, ja, jeg ville ønske, at jeg bare kunne have nyt det moment lidt mere. Yeah. Så det, jo, ja, det er derfor, at nogle gange, men selvfølgelig, I don't know, jeg ved, det er ikke fordi, jeg vil bytte, altså de oplevelser, jeg har været igennem som Chelsea-fan, og det er ikke fordi, jeg nu står bare på mig og tænker, jeg kommer ikke til at holde min Chelsea længere, obviously, men nogle gange, når jeg tænker tilbage, det kunne sgu være meget sjovt. Jeg kunne også godt have undgået alt det der med Baku, ja, og alle de irriterende oplevelser med Atletico semifinalen, og ja, alt sådan noget for et par år siden, og jeg, men så igen, nu kan man sige, jeg har ikke rigtig fået det høje endnu. Nej. Hvilket er lidt irriterende. Jeg har været fan i 16-17 år snart. Ja. Jeg håber snart, det kommer. Men jeg kan så også bare sige, når det så endelig kommer, den forløsning, den kommer til at være. Det glæder mig til. Og så har jeg forhåbentlig været det hele værd. Men det må tiden vise. Ja.